Hej sammen, Axel her fra Rådet Kommet Flødegamers, og vi er tilbage i Battlefield 3. I denne episode, der spiller jeg sammen med Henrik, og vi spiller på Strike of Kakan Conquest Large. Jeg løber med G36C, og jeg løber med Foregrip, Heavy Barrel og Holographic Sight. Og det fede ved den her runde, det er, at vi faktisk afslutter det på, lidt af en sjov måde, som jeg aldrig rigtig har prøvet før. Så jeg håber, I vil nyde videoen. Hvis I gør det, så kan I jo give en like, og så subscribe til Rådet Kommet Flødegamers, hvis I ikke nu ikke har gjort det. Men ja, nyd det. Jeg har det faktisk. Det irriterer mig lidt, det her. Okay, hvad spørger der en tank? Nu skal vi bare holde den her. Fuck ned! Kan du smide en medic, så vil du have den skat? Der. Tak. Fordi det... Jeg synes, jeg... Nå, nu har vi i hvert fald sørget for, at vi ikke bleeder. Bare hold øje med... bagfra. Minimap. Seriøst, vi bliver også nødt til at lave nogle callouts. Hvad hedder det? De er rigtig gode spillere, de har callouts. Sådan noget. Så hedder det Ally og sådan noget. Det her noget, det er Ally. Eller det er så smøgen, vil det nok være på dansk. Eller løber ikke den her vej, efter mig. Vi tager højre flanke. Derovre. Og hvis du kunne give mig en heal, ville det være luksus. Det bliver lidt svært. Døde du også af ham? Ja. Oh my god, og han bruger også et super langkampsvåben. AK-74M bliver jeg sgu da, men suppressor. Jeg spawner på tanken, og så rykker jeg ud, og så løber jeg helt højere. Jeg løber helt højere, hvis du løber med mig. Eller det kunne godt være, at vi skulle tage A. Okay, vi lader de andre tage A og løber helt højere. Vi bliver der ikke, så det er fint. Det ser meget clear ud. Bare løb lidt skråt, så han ikke laver en double spray. Hvis der er en, ikke? Sådan, så du løber lidt i... anderledes. Der er en inde i det hus her. Kaster en granat derind. Jeg løber op og tager ham ud nu. Hvis, ham ikke ville, hvis min ven ikke ville lade være med at smadre huset, sådan, så jeg falder hele vejen ned og ikke kan komme derop. Good job, team. Good job. Men han må næsten være død. Er du død, eller hvad? Ja, desværre. Og jeg kunne ikke nå at heal dig, jo. Ja, selvfølgelig. Okay, bagfra. Jeg fik ham. Fantastisk. Yes. Kan jeg push? Got to push it up. Fuck. Oh, fuck. Lige frem. Fik du ham? Yes, ja, man. Var det vigtigt. Hold kæft, jeg så ham slet ikke, mand. Han sad også bare et sted, hvor man ikke regner med, at folk sidder. G17C suppressed. Yes, kom ryk. Vi rykker mod E eller sådan noget. Åh, hvordan der? Okay. De er her et eller andet sted. Okay, vi rykker bare videre. Fuck, det her det er ikke. Det er længe siden, jeg spillede Conquest. Jeg kan også godt mærke, det er længe siden. Conquest er faktisk en af de fede game modes. Og det er standard game mode. Lige præcis, det er... Det er det, der gjorde Battlefield kendt. Ja. Også bare en fed game mode. Der har vi tanken. Der er en fjende derop. Oppe i de huse der, og så er der en lige derovre. Jeg pusher. Okay, jeg bliver her flag capture. Yes, bare gør det. Bare pas på, at han ikke slår dig ihjel. Det gør han ikke. Der er en ting i nærheden. Jeg rammer ham i hvert fald, ikke? Sådan, jeg fik ham. Kommer lige over for ham. Hold kæft, jeg missede et helt magasin på sådan en halv meters afstand. Men den er vores. Lad os pushe. Oh my god, vi er jo ved at outcap dem for groft. Push op mod C. C? Opad her, og så mod C. Oh god, der er fjender der, lige deroppe. Jeg løber op ad trappen herover, det er nok smartere. Skal du ikke have lidt liv? Det skal du i hvert fald nu. Ja. Bare løb op ad trappen og kig. Mens jeg lige får liv her. Okay, du får skal også have liv. Fuck, bagfra.
Han sidder oppe på huset. Kan du give mig en revive? Eller er du død? Nej, jeg er ikke død, men jeg tager fandme ikke ud. Nej, granat! Okay, bare lad være. Bare blive inden. Bare blive inden. Jeg spawner på dig. Det er lige meget. Han kommer bagfra lige om lidt. Så er du lige en, der kan læse den gennemsnitlige Battlefield 3 spillers bevægelser der. Han kommer bagfra lige om lidt. Okay, jeg charger altså ham heroppe. Jeg er fucking ligeglad. Der er flere oppe herude. Jeg bliver skudt. Trist. Ej! Så står han dernede, mand. Ej! Ej, det var lige godt det værste. Nå, spawner på E igen. Vi skal have clearet det der. Der er også en, der kommer fra den anden side. Så vi compound, siger du? Nå, hvor blev du af? Du er derovre. Hvor blev du af? Derovre. Så er vi lige gang med at clear. Vi skal op og have det hus deroppe. Vi skal bare væk herfra, fordi det her er det dårlige sted at sidde. Ja, det er for åbent. Ja, lige præcis. Nu er det bedre. Det er allerede bedre her. Hold øje med... Jeg løber back. Jeg ved ikke, om vi kan komme op herover. Kan vi? Jeg tjekker lige hjørnet. Men jeg tjekker herop. Det er nok, der er clear. Far ryk. Derop. Væk ham. Jeg ved ikke, om der er flere. Jeg tjekker hus. Jeg tror, der er flere. Der kommer en granat ned. Jeg døde derop. Hvor blev han af? Dang it. Fint nok. De er stadig deroppe. Det tror jeg også, de er. Jeg er død igen. Vent lige til granaten, den er skudt. Og så... Han kommer bagfra! Lidt for sild. Fucked. Vi bliver ved bare ved med at kæmpe om E, altså. Jeg burde næsten tage et mere hardcore nærkampsvåben. Jeg kan godt lide at være bøsetaget. De er stadig derovre, er de, ikke? Jeg skyder en missil lige mod det vindue, hvor han sidder. Det røg lige igennem vinduet. Det røg lige igennem vinduet. Du er træls. Dog, jeg blev beskudt der. Åh, jeg er død. Kan du lige give mig en heal? Han er sniper. Jeg er meget suppressed. Okay, men det er det. Du bare løber over og laver Rambo. Bare hop til højre og venstre. Rambo mig! Luxus! Og hvis jeg sparer... Okay, jeg løber bagom. Der er folk deroppe nu. Ja, okay, han er færdig. Du er ikke to squad leader. Så døde du, eller hvad? Ja, snipt. Fint nok. Jeg tør ikke at løbe over og prøve at Rambo der. Hvor fuck er han? Han er der. Hvem rainbowede mig? Jeg ved det ikke, en eller anden. Lige meget. Kom væk fra. Det er fuldstændig lige meget. Hold kæft, de bløder. Vi har også taget alt. Oh my god! Det er fandme effektivt, det her. Det har jeg ikke prøvet nogensinde, det her. Altså, outcap dem. Jeg har prøvet det i de gamle Battlefield-spil, men jeg har aldrig prøvet det i Battlefield 3. Seriøst? Jeg har vist prøvet en enkelt gang. Også i Strike to Kirk. I wish you all that worms in the ass. Up to date. Og det skulle man ikke gøre. Hvor er det sidste hen derovre? Det er ikke noget, man skal gøre, hvis man har under halv liv. Ved du? Nej, jeg gik bare fra 100 til 46. Ej, der er nogle ting, man lige skal lade være med. Hoppe ud fra bygningen og sådan noget. Jam. Det er okay, hvis man skal gøre sådan, de ikke får killed i hvert fald. Ah, ham kunne jeg også godt have tænkt mig at spille ind om det. Har vi nogen idé om, hvor folk er henne? Nej, men de bløder også meget kraftigt nu. Så, vi vandt. Oh my goodness, det har aldrig prøvet før, det der. Det var pænt vildt. Åh ja, så kan jeg da godt forstå det. Vi har 3-100. Lol. Blandt andet det, plus vi outnumbered dem. Ja, det er fordi, de begynder at live. Ja. Det var godt mærkeligt, det der. 2-9 minutter at tage alle deres punkter. 9 minutter? Ja. Skal vi prøve noget mere Conquest? Jeg er faktisk frisk på noget mere Conquest. Lad os rykke til en Conquest Large Server eller et eller andet. Conquest hvis... Winner. Hvis du er frisk på det. Jo, lad os det. Skip. Quitting. Jo,